Ja, så skal jeg ud og besøge Emma. Og jeg har hørt rigtig, rigtig meget om Emma, og det har jeg gjort, fordi hun gør en kæmpe forskel for rigtig, rigtig mange mennesker. Hvad Emma lige præcis ikke ved, det er, at jeg kommer for at skal forkæle hende, fordi hun har forkælet og gjort det for så mange andre mennesker. Hej. Hej. Mit navn er Dennis Knudsen. Hej. Hej. Hej Emma. Må jeg få lov at besøge dig? Ja, det må du gerne. Fordi du gør en forskel i verden ved at forkæle andre mennesker, så vil jeg også gøre en forskel og forkæle dig. Så. Mange tak. Hvad er det, Emma har gjort, som giver noget? Livsviljen. Lige præcis, livsviljen, ikke også? Selvom der har det svært, så kan man jo, når man ser hende, så kan man jo næsten kun blive i godt humør, og man tænker lidt måske over nogle af de situationer, hvor man selv har været ude i nogle gråzoner, hvor man siger, okay, hvis en som Emma kan, så er der meget, vi også selv kan. Det betyder også meget for os en stress, men der er så mange, der er glad for hende. Det er jo en kendskærning, hun betyder rigtig meget positivt for rigtig mange mennesker. Ja. Så det er også en stolt mål, du står her. Det er det. Meget. Fordi hun klarer det så flot. Og samtidig så gør hun meget for andre mennesker. Love is danger, love is pleasure, love is pure, the only treasure. Selv tak, jeg har alt det bedste til dig, og du skal så meget kærlighed ud af det. Make love your goal. The power of love, a force from above. Jeg tror, der er mange, der til daglig giver Emma en lille tanke om hvor stærk hun har været, og hvor god hun er, og står frem og fortæller åbent om hendes kamp mod kræften, ikke også? Det synes jeg, det er helt fantastisk, at en pige hendes er, der kan gøre det. Vi skal ud på den sidste træning. Arne, fortæl lige om turen i dag. Hvad ved du? Jeg ved ikke ret meget. Vi tager afsted om en uge. Det må sige 7 dage. Så er du klar? Jeg er klar. Du glæder dig? Jeg glæder mig rigtig meget. Og det er tredje gang, jeg skal med. Så noget tyder på, at vejret kan blive lidt bedre, end det har været i 2011 og 2012. Det gør ikke noget. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg håber, at både benene og knollen er klar. Jeg tror det. Bare både fysisk og mentalt er vi et stærkt sammentømret hold. Og stor ros til kaptajnen for alle de mærkværdigheder, han har kastet os igennem. En af sponsorerne var en eller anden piphansk kanariefugl. Vi er kommet her til let ned i Nyborg, og som man kan se ude her, fantastisk udsigt ud over det ude over Storebæltsbroen. Det kan ikke være skønnere. Solen skinner. Så spiller det. Det spiller. Det kan ikke være bedre end mig. Så. Og med sådan en kaptajn, så er livet supert. Ja, jeg kan godt fortsætte til næste uge, så. Ja, sådan er det. Kaptajn, hvorfor ser du sådan ud? Ja, uheldigvis lige rundt i en 90 grader sving, punkterer jeg forhjul, slangen ryger af, sætter sig rundt om fælget, og bang, siger det, så ligger man der. Så er der ikke flere uheld nu? Så er det, nu er det over i hvert fald lidt. Det er ikke noget, når kaptajnen ligger sig ned. Det er ikke, det er skidt. Jeg har Asger, han er det lige nu. Vi har jo 200, som er på landet. Har du noget at træne? Du er ny på holdet. Ja, det er jeg. Hvor længe har du trænet? Jamen, jeg har trænet i 3 uger nu. Så? Ja, så klar som jeg kan nå at blive. Har du nødt til at få et indtryk af holdet? Ja, de er simpelthen så fine. Alle sammen havde været så gode til at tage imod mig, og bare blevet en del af familien lynhurtigt. Er det Signe, du kender? Ja. Det er det. Det er hende, der har lukket mig med. Hun sagde, jeg godt kunne.
Det er også. Slange er gratis. Ja, bedre form, jeg var sidste år, og har også en mere ro på bagsmækken, når man kan sige det, så jeg glæder mig rigtig meget til turen i år. Du tager bare og lægge hus til Rønkeby igen. Ja, det må jeg gerne. Ja, det vil jeg gerne. Ja, det vil jeg også gerne næste år, hvis det er, så vi kan gøre det som en lille tradition. Så rigtig, rigtig gerne. Vi er rigtig klar. Vi er mere klar i lang tid. Og jeg kan garantere for, at de penge, der går til børnehjælpsfonden, det er med til at gøre, at vi laver frontline-behandling i Danmark. Vi er med på alt det nyeste. Well, since my little left me, I found a new place to dwell. It's down at the end of Lonely Street. De andre lige kører. Ja, ved du hvad, vi skal nå det hele i år. Der er god tid. Vi skal nok nå til Paris. Der er jo strålende solskin, altså. Det er jo, vi er klar til at køre. Hvordan kommer det til at gå? Det kommer til at gå godt. Jeg er vel forberedt. 4.000 km i banen. Kommer du til at savne ham? Hva? Kommer du til at savne ham? Ja. Kommer du også til at savne dig? Kan du undvære din datter så længe? Det går til ikke lige, men vi ringer sammen om aftenen. Emma, kommer du til Paris også? Ja, det gør jeg da. Kommer ned og tager imod. Så ses vi dernede. Ja. Så du har... Kører I begge to med? Ja, jeg har kørt med sidste år, så ja. I år kommer Christian med, så det er rigtig fint. Så er det godt nok, eller? Ja, det er okay. Jeg kan stadigvæk køre fra ham. Jeg er med på baghjulet. Og jeg siger det igen. Jeg siger det igen. Assos nummer 2. Det gør jeg først i morgen. Thank you.
someone like me, with someone like you. Ja, det er super Odensehånd. Ja, ja, det bedste af alle rynkehåndene. Ja, ja, gardneren. Hver hold skal have en basilgardner. Det er en pris for at være den største klon på holdet. Det var jo bare fordi, jeg lå foran de andre, jeg kørte lidt forkert uden rundkørsel. Lidt intervaltræning, fordi jeg ikke lige nåede på 10 km præcis. Mangler lige 4 km. Bramhængle knudene linke, hvad skal vi bruge dem til? Ja, ja, ja. Cyklerne knuser vi ikke, det har vi Odense til. Sådan. Er det servicehold efter sådan en hel dag med... Ja, vi har brugt for lidt energi. Ja, så skal det lige bremse lidt af. Ja. Så trækker vi også til at gøre eller lave lidt motion. Vi kan ikke holde ud og se alt det motion, vi selv skal dyrke. God tur. Så er det hovedbakken. Hvad siger du til det? Jamen, det er jo bare en djævelens bakke. Kommer man op, så er det det. Kommer man ikke op, så er det sgu da det. Jeg giver trut i hornen alligevel. Yes. Blæser det op? Ja, selvfølgelig gør det. Måske først. Potentielt første mand, vil jeg selv mene jo. Hvor mange ture tager du? Ja, men det kommer an på mig og Frank. Vi skal lige finde ud af, hvem af os, der er bedst. Så... Har man stukket, sådan så jeg også kører rundt med den her i baglommen indtil videre, selvom jeg er låst nede bagved som bagste mand hele dagen. Så jeg har stort set alle. Jesper, så er det hovedbakken. Nej, det er det i hvert fald ikke. Hvad så? Jeg har toppet. Er det længe? Det kan kun gå ned og bakke fra nu af. Moralen er knækket på forhånd. Ah, jeg har hørt mange gode historier, så... Vi har ikke så meget gas som sidste år. Vi skal jo køre. Nej, jeg giver ikke så meget gas. Jeg er træt. Så stille og roligt op ad hul. Har du gode ben? Måske. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world, I'm turning inside out. Yeah. I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now. Don't stop me. 'Cause I'm having a good time. Having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky. Forza Italia, sempre, mai stesa, avanti, Forza Italia!
Hvor er KC? Jeg har ikke set ham. Nej. Jeg går længere ned. Nej, jeg har ikke set ham. Så er der KC, så var den der. Hvad sker der? Ikke klar. Nå. Havde du en god fødselsdag i går? Er du frisk? Lad være med at køre over og have den anden der op af. Det er bare at sige at skubbe rundt igen. Giver vi ikke det? Ja, det er godt mærket. Jeg tror også, der er nogen, der kommer lidt for sent i seng. Nej! Ja. Nu er alle stående i sin seng. Udover at være rytter, hvad har din opgave så været her på holdet? Jamen, den har været at give en hånd en gang imellem, hvis der er nogen, der har haft brug for det. Så har jeg været lidt på arbejde også. Jeg har haft mit kamera med. Twitter og lægger ting hjem på vores hjemmeside på fyns.dk. Så det har været en fin tur. Så du har i virkeligheden haft nok at se til? Ja, men det gør heller ikke noget. Fordi det er nogle gode mennesker at være afsted med, så det er fint.
Arne, er du frisk? Ja, jeg er så frisk, som forholdet er tilladet. Ja, men du har gode ben. Jeg har gode ben. Og frisk hoved, sådan. Og forholdsvis frisk hoved. Det skulle være godt nok til at køre selv. Hvordan er det, der er bekendt? Christian, hvorfor har du den der? Jamen, jeg har været så heldig at få dagens klovn to gange på turen. Sidste gang her, det var fordi, jeg kom til at tage en af kammeraternes cykelbukser. Og dem cyklede jeg sgu i en dag. Så da vi lavede gymnastik i går til Christians ledelse, så blev jeg pinligt berørt af, at der var en, der manglede hans cykelbukser. Og dem stod jeg sgu i. Ej, det bliver stort. Det glæder jeg til. Se familien. Og komme ned og opleve hele stemningen. Det er nede ved Eiffeltårnet. Har det været en god tur? Rigtig god tur. Rigtig god tur. Hård. Men rigtig god også. Hård på den fede måde. Det har været en kanontur. Igen et super fedt og dejligt homogent hold. Det har også været den varmeste tur nogensinde. Det har også været den tørste tur nogensinde. Vi har ikke fået en eneste dråbe vand. Så det har været en rigtig stor tur. Hvad er det, venter folk, der kører igennem Parisen? Ja, men nu venter der altså en oplevelse. Så kan se 1000 rytter, og jeg tror også, jeg kommer til at knive en lille tårer. Det blev stort. Rigtig stort. Så. Det gør, at man kan se tilbage på noget, som er helt unikt og helt fantastisk. Og det er det, som jeg synes, som også gør det lidt svært at sige. Det var sådan sidste tur. Hvad er det for tanker, der går gennem dit hoved nu og ind igennem Paris, tror du? Jamen det hele forløb, der har været med fra starten af, hvor vi blev kontaktet af Børnecancerfonden, og det hjalp os i den svære tid, der var, da Emma hun blev syg. Hun er med mig hele vejen til Paris i tankerne fra starten af, og jeg glæder mig vildt til at møde hende nede i Paris, hvor hun står klar og tager imod sin gamle far. Hvad med at give plads til de franskmænd, eller hvad med at kigge dem i øjnene, det gælder også dig. Hvad med at kigge dem i øjnene, for så mister I retten til at køre før. Bare hør efter. Tusind tak for en fed tur. Ja. Det er en god ting at tænke på. Der er jo cirka 60 km tilbage ind til Paris. Så det er jo bare at holde skruen i vandet nu. Og egentlig bare få benene til at køre rundt og så ny turen. Det er dejligt vejr, og vi har nogle flotte omgivelser at køre i, så det er egentlig rigtig lækkert. Om på de sidste 6 dages strabasser, så er det dejligt at kunne rulle ind på mål. Så det er positive tanker. Den eneste fritid, vi har, så skal vi sidde på ballonger op. Nu kunne du godt tænke os lige at få en lille en til halsen. Og så ja, bare det bliver bare sådan om at få en enkelt løn, inden vi skulle køre. Ja. Fantastisk. Ja, det er. Vi havde en rigtig, rigtig god dag i går, hvor jeg tilbød at folde mig ud hele aftenen. Det gjorde jeg, så det var så også medvirkende til, at det var lidt nemmere at ligge på bagved i dag. Nu er du også bagved i går, altså de værelser, du nu kom ind på.
Det må jeg sige, at jeg er lidt usikker på, hvilket værelse jeg var på. Og jeg blev smidt ud et par steder, men det lykkedes mig at finde det, hvor jeg, det, jeg betalte for til sidst, så jeg fik det lidt for penge. Gjorde det ondt, da du gik ind i væggen, inden du gik ind ad døren? Det har jeg ingen mening om. It don't matter though, 'cause someone's bound to hear my cry. Speak out if you do, you're not easy to find. Is it possible, Mr. Lovable is already in my life, right in front of me, or maybe you're in disguise. Who doesn't love for someone to hold? Who knows how to love you without being told? Somebody tell me why I'm on my own. If there's a soul never end. How do I find the perfect fit? There's enough for everyone, but I'm still waiting in line. Who doesn't love for someone to hold? Who knows how to love you? Gode kammerater, og man har hjulpet hinanden, og en god sag, og nu står vi her. Stort. Helt fantastisk. Det var simpelthen det var det hele værd at køre op igen, når de lukker hele Paris af. Det er stort, det må vi sige. Det var den røde røv værd. Jeg har tur i brøllen. Og sådan er det bare. Der er så mange mennesker, der gider støtte om det her og gøre noget for en. Det er fantastisk. Hvem er din største held? Det er min far. Selvfølgelig. Ja, det var hårdt, det må jeg nok sige. Men det er alle penge værd. Ja. Ikke bare penge, men det er alle anstrengelser. Ja. Alle de gange, man har sagt, nu kan vi ikke mere, men... Ja. Satan, det kunne vi bare. Tillykke. Tak skal du have. Ja, tak. Jeg kan ikke rigtig se det, Aske. Vi har det hængende i øjnene her. Altså, hvis man kan høre, hvad du siger jo, men altså, jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår spørgsmålet. Hvad er den første dummerplan, du har lavet på turen? Hvad kan det her være? Det var nok Stadsten Lund, han troede, han kunne køre frem, men det kunne han ikke. Som ikke endnu. Smil til store, grimme Asger. Og nu er der nogen, der har en større lastbil end os. Hvem er det? Det er Aalborg, siger Annie. Hey. Uden til, at de har en kæmpe stor hænger også. Vi holder nu. Vi gider ikke køre længere. Uden til, at han har en meget større lastbil. Nej, jeg skal ikke med mere. Annie, der hænger alt muligt på. Det vil ikke jeg vil ikke. Jeg vil have en stor lastbil. Åh.
sagt, ja. Asger er lækker. Super, fint. Jeg har nok kørt mig. Du skal bare køre. Nu er ved at tage lang ærmer på. Ja. Og hvad, har du dårlig albuer nu? Lad os have, Leslie! Bjergkongen! Hvad er din opgave, Søren? Det er jeg ikke. Tak op. Originale paparazzi, når du ligger ned i hegnen. Ned og ruller rundt ude i højt. Ja, i højt. Ja. Helt alene. Hva? Og altså, det var lige før, man havde lyst til at synge går, sådan der begyndte at synge går. Men det var ikke så lang tid. Hvorfor er du den på? Gange ud. Ah, det er et reklame her for. Den blev måske lige tyk nok. Der kører 847 meter, og turen er slut. Det var det. Satan, mand. Det var altså lige her en, der kunne ikke finde hans sværte, så han gik sådan ind og bankede på. Er der ledig her? Nej, det var det ikke, så kunne han sende fire. Så det er når man er 68 år og ældre sagen, og sådan noget, så går det kategorisk galt. Vi melder ikke nogen navn, vel? Vi melder ikke nogen navn, nej. Han er Arne, men det er lidt nu det værd. Kan morgen ikke bare gå tilbage? Ah!